Godmorgen! Lige nu er klokken 11:30. Og til min konfirmation, der skal vi have de her glas denne på bordet med blomster i. Og der er sådan nogle prismærker under, som vi så skal have taget af. Og vi har virkelig mange, så det er bare at komme i gang, så det vil vi gøre lige nu. Nu er det tirsdag aften, og vi skal til at have plantet alle blomsterne i haven til min konfirmation, så alle gæsterne synes det er rigtig flot, når de kommer til festen. Oh.